Hej, mit navn er Jesper Sehested, og jeg er ordblind. Jeg har fået et spørgsmål fra en ordblind omkring, om man kan få en uddannelse, når man er ordblind. Og selvfølgelig kan man da godt det. Der er bare lige forskellige ting, man lige skal finde ud af først. Fordi noget af det vigtigste her i livet, og det er ligegyldigt, om man er ordblind eller ej, det er sådan set at finde ud af, hvad der interesserer dig. Hvad er det, du gerne vil have en uddannelse indenfor? Og du skal ikke vælge en uddannelse, fordi dine forældre synes, der er noget, der er en god idé. Eller dine lærer synes, at det her det er helt lige det rette for dig. Nej, du skal finde den uddannelse, som du brænder for. Det, som du har lyst til at lave, både i dag, i morgen og resten af livet. Fordi på et eller andet tidspunkt, så kommer der til at være noget, der er svært ligegyldigt hvad på en uddannelse. Og hvis du ikke har valgt det for din egen skyld, så bliver det rigtig svært at komme igennem. Så er der en anden ting, og det er, at du skal finde din måde at gøre tingene på. Fordi vi er ikke alle sammen ens. Vi ordblinde er ikke så gode til bogstaverne, så er det måske ikke det, vi skal sidde og gøre allermest på en uddannelse. Det kan være, at vi skal prøve at finde andre veje i at sige, hvordan kan vi egentlig lære det her stof allerbedst på vores måde, og hvordan kan det være, at vi skal tage noter og forskellige andre ting. Så du skal finde ud af, hvordan du arbejder. Du skal ikke kigge på naboen og se på din bedste veninde eller bedste ven, hvordan de gør tingene. Nej, du skal finde ud af, hvordan du gør. Det kan være, at du måske ikke skal sidde og skrive noter, men du skal måske i stedet for at sidde og lave krusedullenoter, du skal sidde og lave historier op i hovedet omkring, hvad emnerne handler om. Det kan være, når du skal lære tingene, så er det er bare med at sætte sig ned og sige, jeg skal læse det. Nej, det kan være, at du skal prøve at se nogle videoer. Det kan være, at du skal få læst det hele teksterne op, så du lytter til det i stedet for. Det kan være, at du finder ud af, at du i virkeligheden lærer rigtig meget, når du sidder i klassen og lytter til, hvad læreren siger, og bruger din fulde energi på det. Så du kan sagtens få en uddannelse, ligegyldigt om du er ordblind eller ej. Men det kræver, at du finder ud af, hvem det er, du er, og hvordan du skal gøre tingene. Og så selvfølgelig skal vi kæmpe for det. Men det skal alle andre også. Så det kan sagtens lade sig gøre. Held og lykke med det. Hej hej.